Jytte Abildstrøm er død. Skuespiller og teaterchef Jytte Abildstrøm er død. Det skriver hendes søn Peter Mygind i et opslag på Instagram. Jytte Abildstrøm flyttede i sidste måned på hospice. Hun er blandt andet kendt for rollen som Sonjas mor i Sonja fra Saxogade og for at spille med i filmen Flyvende farmor. Hun drev også i 40 år sit eget teater i Riddersalen på Frederiksberg. I 1990 blev Jytte Abildstrøm ridder af Dannebrog, og sidste år blev hun hyldet med en teaterflise på Frederiksberg Allé ikke langt fra Riddersalen. I sit opslag på Instagram skriver Peter Mygind, at hans mor har været en kæmpe inspiration og den bedste legekammerat. Udover Peter Mygind efterlader Jytte Abildstrøm også søn Lars Mygind, børn og børnebørn. Under Peter Myginds opslag på Instagram sender kendte som Kaja Bryl, Andreas Odbjerg, Nikolaj Kopernikus og Sara Bro deres kondolencer og tanker til ham og hans familie. På det sociale medie X skriver folketingsmedlemmet Pia Kjærsgaard, at det bliver sjovt i himlen. Jeg husker Jytte Abildstrøm helt tilbage fra studenterrevyerne i Aarhus, som blev vist på tv. Og hvor hun dengang blev spået en karriere. Fantastisk og sjov kvinde, skriver stifteren af Dansk Folkeparti.